Hej, der er en ting, du skal vide omkring den her udgave af Brian Mørk Show Live, og det er, at som du sikkert ved, så er et normalt Brian Mørk Show et show, hvor der kommer nogle komikere og nogle skuespillere ind, og så improviserer de en skæg karakter. De har ikke forberedt noget, de ved egentlig ikke rigtigt, hvad der kommer til at foregå. Det er ingen af os gør det. Det plejer at være meget imponerende, og jeg er meget stolt af dem. Men i live-udgaverne, som det her er, så er det endnu sværere for dem, fordi der har de ikke engang selv bestemt, hvem de er, når de kommer ind. Der er det publikum, som før vi optager, bestemmer, hvem de er. Så det er noget, de får at vide lige inden de går på scenen. Og det betyder, at hvis du normalt er imponeret over det her show, og det er jeg for eksempel, så kan du være meget mere imponeret over live-udgaven. Jeg ved ikke, hvor nemt du bliver imponeret i dagligdagen, selvfølgelig. Det kan godt være, du bliver imponeret over alle mulige ting. Det kan være, du er imponeret over lige nu, at du kan høre min stemme på tværs af tid og sted. Men det kan man i år 2016. Så nyd den her udgave af Brian Mørk Show Live. Jeg gjorde. I aften i showet er vi ikke i studiet, men på scenen i portalen i Greve. Foran mig er der cirka 800-900, måske 1100 mennesker. Vi har to gæster, jeg aldrig har mødt før, og to komikerkollegaer, alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show, som er et show, der er opkaldt efter mig. Jeg hedder Brian Mørk, og det er et show. I dag har jeg, som sagt, to komikere kollegaer med mig i stolen her på scenen foran publikum. Og så har jeg to gæster, jeg aldrig nogensinde har mødt før. Men lad os møde min første medvært. Det er en komiker, I kender, hvis I har set stand-up før. Hvis I har set en ting som Shit Happens på TV2 Zulu. Giv en stor hånd til Nikolaj Stokholm. Velkommen. Tak fordi du vil være med her i dag, Nicolai. Ja, selv tak, Brian. Tak fordi du har lyst til at være med i dit eget show. Når du nu ringer og beder mig om det, så vil jeg da gerne være med. Ved du hvad? Jeg skulle have kaldt det Nicolai Stockholm Show, men den var for sent. Så var nu er vi jo i portalen i Greve. Mm. Jeg har lavet mig fortælle, at du er en lokal dreng. Ja, simpelthen. At du er født og opvokset i Greve? Nej, jeg er født i Randers. Jeg ved ikke, hvorfor folk griner, at du er født i Randers. Nej, det ved jeg heller ikke. Det er som, at det fordi Greve er ikke meget bedre end Randers. Det er også bare der tanken om, at nogen er født i Randers er vanvittigt. Ja, fuldstændig sindssygt. At der er nogen, der er nedkommet i Randers, det er en Hvornår kom du til Greve? Da jeg var et år i 1991. Det var i 91, du var et år gammel? Ja. Hold kæft, du er ikke særlig gammel, hva'? Nej, jeg er 26 år gammel. Nej, det er ikke nogen. Det har jeg aldrig nogensinde været heller. Jeg er 70 år oppe i hovedet. Bare så ikke det går ned i hovedet. Og i blodgennemstrømningen. Ja, ja, selvfølgelig, ja. Så du er grevedreng, og du har fortalt mig tidligere, at du har været til ret mange shows lige præcis i portalen her. Ja, det har jeg. Hvad har du set i portalen? Jamen, jeg har faktisk set utrolig meget stand-up, så det er jo dejligt at være her i aften, fordi at jeg har faktisk set min første live stand-up i portalen i Greve. Hvem så du? Jeg så, det var en klubtur, og det var MC og Michael Wolf. Og Rune Klage, måske? Nå. Ja. Så det var ikke særlig godt? Jo. Hører de det her? Jamen, stop en gang. Ja, de er de mest trofaste lyttere af Brian Mørk Show podcast. Har du nogensinde set mig optræde så her på portalen? Jeg gik jo i gang nogle år, før du gjorde. Nej. Du er bedre, du siger ja, faktisk. Ja, nu må jeg lige tænke over det. Så du har siddet her og boet i Greve og tænkt, jeg vil gerne se stand-up i portalen, men der er Brian Mørk i aften, så det gider jeg kraftedeme, ikke? Jamen for helvede, jeg var meget, meget ung, så jeg tror faktisk, du begyndte efter jeg var flyttet fra Greve. Er du flyttet fra Greve? Jeg er flyttet fra Greve i 1992. Men der var lige et godt års midterøj. Ja, der var lige et godt år, hvor du fik set mange shows. I portalen og til shows. Nå, men jeg har bedt dig om at komme her i dag, for du skal hjælpe mig med...
Du skal hjælpe mig med at interviewe min første gæst, som er, eller min anden gæst, du er den første gæst. Mm. Nej, du er medvært. Jeg er medvært for helvede, ligesom natholdet. Min første gæst, det eneste jeg ved om ham, det er, at han er en mand, og så ved jeg, at han er dyrepasser. Spændende. Giv ham en stor hånd. Velkommen hertil. Oh, tak. Tak for det. Sid ned. Tak for det. Skal vi starte med at få dit navn? Ja, mit navn det er Morten Spaglholm. Morten først med O, så med Å, og så Spaglholm. Spaglholm. Hvad fanden er det, du ikke forstår? Spaglholm, altså. Det var da utroligt. Folk ligesom... spørger, hvad sagde den her? Du Morten, ja. Men du spørger, om jeg hedder Spaglholm. Altså. Spaglholm. Spaglholm. Det er ligesom spejl, bare med savl, uden S, det... og avl, af Spaglholm. Er det ligesom... Ja, det er faktisk rigtigt. Det er ligesom havl, bare med sp. Ja, det er også rigtigt, ja. Men det staves med CH. Ja, og Holm, det er ligesom Olm, bare med H. Ja. Jeg kan næsten høre på din dialekt. Du er ikke fra Greve selv. Du er ikke lokal her. Nej, det er jeg sgu ikke på. Hvor er du fra? Jeg er fra Ikast. Ikast? Og du er dyrepasser? Ja. Eller? Ja. Men ligger der en zoologisk have i Ikast? Nej, jeg er ikke dyrepasser. Jo, du fortalte os, inden du kommer hen, at du var dyrepasser. Ja, men altså, det er jo ikke, jeg passer, altså, jeg passer dyr. Jeg er ikke dyrepasser, altså. Jeg er ikke sikker på, at jeg ved, hvad forskellen er. Kan du prøve at forklare mig, hvad... Jamen, det er sådan to del. Altså, dels så passer jeg dyr. Altså, men jeg passer også dyr. Ja, jeg tror måske, at det lyder som det samme, faktisk, helt ærligt. Ja, men det er det ikke. Altså, dels så tjener jeg penge ved at passe af folks dyr. Ja. Du passer dyr, ikke? Ja, jeg passer dyr. Ja, du passer dyr, ikke? Dyrepasser. Ja. men så passer jeg også, altså prøver at passe dyr. Altså... Hvad mener du, når du siger, at du prøver at passe dyr? Jamen det er fordi, det første det er jo, at jeg passer på folks dyr. Det tjener jo penge på det andet. Det er sådan en fritidsinteresse, hvor jeg prøver at passe dyr. Jeg ser, om dyr passer på mig. Eller passer. passer så, mig. Jamen så, ligesom en jakke. Altså. Så du tager dyr på, eller hvad? Ja, så tager jeg dyr på. Ja, så du dyr passer, for du passer dyr på dig? Ja, jeg prøver at passe. Altså prøver at se, om dyr passer. Passer mig. Altså passer. Se, om jeg kan passe. Det er simpelthen svært at forklare. Det er det faktisk. Altså, man, ja, jeg prøver at tage dyr på. Altså. Hvad for en dyr kunne du for eksempel finde på at tage på? En alle mulige form for dyr. Altså, jeg prøver tit med... Altså, det mest almindelige katte, hunde... mange insekter har jeg prøvet at få på. Altså. Men de passer ikke? Nej, de passer ikke så godt. Jeg har engang haft en ordentlig bjørn på. Men, altså, du var fuld? Jeg er jo meget fuld. Ja. Og du havde en bjørn på? Ja. Er du fuld lige nu? Nej, for satan, jeg er på dansk vand, nej. Hvordan i alverden får man den interesse? Hvornår starter den hobby? Jamen, det er jo mani, altså jeg har bare lyst til at se, om de passer mig. Nå, det gør den ikke, så kommer vi videre til den næste. Altså, hvordan startede det? Hvad var det første dyr, hvor du tænkte? Det ved jeg sgu, jeg tror det var fordi, at jeg passede sådan en stor abborre en gang. og så begyndte den at, det lyder lidt mærkeligt, begyndte at sutte på mine fingre. Og så, hvor gammel var du, må jeg spørge om det? Ja, det kan jeg ikke. Jeg var vel et par 20. Ja? Det var da jeg begyndte min karriere som dyrpasser. Så der er en stor abborre, der sutter på dine fingre? Jamen, den begynder at sutte, og så altså, er det som om, at altså, det ene tager det andet, og pusser min hele armen ind i fisken. Der, så tænker jeg, så får jeg lyst til at se, den passer mig godt på en eller anden måde. Så får jeg lyst til at se, hvad passer ellers på mig? Altså, er dyr. Og hvad var det lyder mærkeligt, men altså... Hvad var næste trin så? Ja, det var så... Jeg tror, spørgsmålet er, hvad var det næste dyr, du brugte? Ja. Jamen, det er jo min, det er min mor, hun har sådan en ilder. Hvorfor har hun en ilder? Ja, hvorfor? Det er hun så ikke længere. Men, Hvor er den i dag? Ja, den dør begravet. Jamen altså, jeg ved sgu ikke, hvad der skete, men pludselig så havde den, ligesom vrangen ud af. Altså, ja. Altså... Det passede, overlever de ikke, altså. Den passede der simpelthen ikke? Den passede mig overhovedet ikke. Altså. Nej, okay. Slet ikke. Men nu er jeg ligesom mere kontrol over, og kan ligesom lidt, i lidt bedre tid se, om de passer mig. Okay. Så du har været ude af kontrol simpelthen på et tidspunkt? Ja, det kan man sige. Altså, jeg har slået en ilder ihjel. Altså, det er jo... Er det det eneste dyr, du nogensinde har slået ihjel? Nej, det er det nok ikke. Der har nok været nogle stykker undervejs. Jeg har også kørt par katte ned i bil, jo. Altså, det er jo, hvad der sker. Hvorfor har du det?
Nå, men altså i trafikken. I trafikken, jo. Altså, nå, jeg har bare aldrig kørt en kat ned. Jo, jo, rev og æren har jeg kørt ned. Og jeg... Hvor kører du hen? Jeg er godt klar over, at man nogle gange kører dyr ned, men som sagt, jeg har aldrig kørt et dyr ned. Jeg kører meget stak. Jeg kører meget stak. I skovområder? Ja, også. Jeg har en Ferrari jo, så det er svært at se. Altså. Hvor gammel er du, må spørge om det? Yes. 46. 46 år gammel? Ja. Så du har været i gang med at passe dyr i 26 år? Ah. Du startede som 20 år, ikke? Ja, 22 eller sådan noget. Og 22, okay. Ja. Ja. Hvordan passer det sammen med dit familieliv og din kæreste der slags? Hvad synes du om det, hvis du har? Det er fint. Jeg er freelance, så det jeg passer selv min arbejdstid og tager dyr ind, når jeg har tid. Og... Ja, men tror det andet. Det er den anden ting med at du hele tiden tager dyr på. Hvordan har din kæreste? Ja. Ja, hun er ret rummelig, kan man sige. Hun ja. Er også. Hun har også sin egen. passer hun? Altså rummelig på den måde hun passer dig. Ja, hun passer mig to gange faktisk. Men hvordan, altså, prøv at fortælle om dit andet job engang. Altså mit altså, pengejob, kan man sige. Dit pengejob, ja, kan man ligesom sige. Jamen, der passer jeg jo folks dyr, altså hovedsageligt fisk, altså, som jeg passer på for folk. Hvis de ikke lige selv kan passe dem, eller... Hvis de er ude at rejse, eller sådan hvis noget. Hvis de er ude at rejse, eller hvis de har fået en dom, eller... Altså. Er det meget typisk? Ja, jeg har mange rockere, for eksempel, som kunder. Mange rockere. Så der er rigtig mange rockere, dømte rockere i IKAST? Som har som, fisk. Ja. Ja. Og så en del fra Patent- og Varemærkestyrelsen. Som af en eller anden grund tit skal have passet deres dyr. Så det er noget med, at de er simpelthen for travlt til at kunne tage sig af dem. Men kan man leve af det? Er det et job med sådan... Ja, for satan. Det er der gode penge i dem. Hvor gode penge er det? Det er virkelig mange gode penge. Lad os prøve at sige en månedsløn, for eksempel. Hvad kan du trække 100, 100, mellem 100 og... 650.000. Om måneden? Om måneden. For at passe rocker ja, her fisk. Snakker vi om måneden. Har du nogensinde altså været på kamp? Bat? Nå ja, det er ikke så meget. Så thailandske. Ja. 146.000 thailandske. Har du nogensinde været på kant med en rocker? Altså, har du kommet til at gøre noget ved en rocker styr, mens du har passet dem? Ja. En enkelt gang faktisk kun. Ellers er det rimeligt til at passe de der fisk. Altså, de kræver så meget. Hvad skete der den ene gang? Og hvem var den rocker? Det var... Bare giv os rockernavnet. Det var Lille Niller. Lille Niller. Hvad sad han indenfor? Jamen, det var noget knallert. Udboring af en knallert. Han var i fængsel for at have udboret en knallert. Ja, udboret mange knallert. Det var organiseret kriminalitet. De havde gjort det med sindssygt mange. Okay. Over i Herning. Det havde sådan en stor bande, der var det, de gjorde det der. Han startede med at gøre det for sin søn, og så tog det bare overhånd. Han kunne ikke styre det. Han var med i en udboringsbande. Ja, præcis. Ja, ja. Ja. Og du passer hans fisk? Jeg passer hans fisk, hans flyfisk, hans rødspætte. Han havde en rødspætte? Ja. Hvad hed den? Den passer jeg. Ja, den her Flimmer. Og Flimmer kan godt lide kiks, og så... Tænker jeg mig ikke om, og jeg har bare stirret med rig kiks. Den kan jo ikke også komme til at give den chokoladekiks, og det kan den ikke tåle. Det kan den ikke tåle. Nej. Hvad sker der så? Ja, så bobler den sådan op, og så bliver sådan en stor rund bold. Altså. Og så en dag ser det bare... Hvordan fortalte du lige Lille Niller, at det var sket med hans elskede flyver? Ja, det var ikke sjovt. Det var den satme ikke. Altså. Hvordan reagerede han? Jamen, han gik helt amok. Fuldstændig amok, dog. Fuldstændig. Han grej, og han grej, og han grej. Han havde haft den fisk i lang tid? Ja, siden han blev født. Det var en dobsgave fra hans far. Hvor gammel var den her fladfisk? Ja, den har jo så været et par 40 år. Altså. Jeg var træt. Den lå meget nede på bunden, bare kiggede op sådan. Den lå bare sådan, altså den gjorde ikke noget, altså. Jeg tænker også, det var da utroligt. Jeg passede den alligevel 6 år, ikke? Altså, den lå bare. Jeg havde også sådan tit, Flimmer, skal du ikke lave noget i dag, altså? Sæt den mest kælige fisk, jeg nogensinde har passet. Ellers kan det godt være meget sjovt, sådan en fisk, jo. Altså, det synes jeg sgu. Godt være gang i dem. Hvordan betalte du ham så tilbage for at få tabet hans fisk? Ja, det kan jeg ikke gøre. Du kan gøre noget. Altså. Så du gjorde ikke noget? Jamen, det kan jeg gøre noget, altså. Og der er en ny fisk, og Niller, han var bare sådan lidt, nej, altså, jeg skal bruge en ny fisk til. Der er jo Flimmer. Altså, det er Flimmer. Okay.
Så der var ikke noget at gøre. Altså, vi var bare, jeg har det fint med ham nu, altså. Vi har det fint sammen, altså. Han har sgu haft det hårdt. Det er været nemt at sige. Altså, det er faktisk alt, der går imod ham, siden. Flem og døde. Mm-hmm. Alt, der går imod ham. Hvad for eksempel? Jamen, for eksempel har han mistet begge ben. Ej! Hå. Hvordan skete det? Ja, det er jo sådan en klassisk S-togsulykke. En klassisk S-togsulykke, ja. Kan du prøve at forklare, hvad der skete der? Jamen, han er travlt. Han skal over S-toget, og han hopper ligesom ind i toget, og så klapper døren bare i. Åh, nej. Jo, og så siger det bare... Så ligger der sådan to ben der. Og han ligger ind i toget uden sin ben, ja. Der var også en del ballade med DSB over, at de åbenbart slapper så hårdt i de døre der. Altså, gjorde det det, eller havde han bare virkelig svage ben? Jamen, der var faktisk noget med, at obduktionen, han har sagt, af benene, viste, at Nella Larf så travlt, og han hoppede så lang tid fra, så da han i spring, der flipper begge hofter ligesom ud. Så de har ligesom klappet ind bare i ren... Det har været meget, meget nemt for dem. Ja, der var ingen knogler ligesom. Det, altså, de hang ligesom hernede. Altså, du ved, så det var nærmest bare sådan noget okay. Sceneværk, ikke også? Ja. Altså, så det var ligesom smør og skære i på de døre der. Fik han en erstatning fra DSB? Nej, det går ikke. Han har fået årskort til politiet. Altså. Han kan til enhver tid køre med et S-tog, altså ligegyldigt, hvor fanden han er i verden. Ja. Jeg kommer ikke så meget rundt mere, jo, så det... Jeg er jo lidt unfair på en eller anden måde. Også efter han mistede hans venstre arm, der går helt galt. Så ser jeg bare derhjemme jo også. Hvordan mistede han hans venstre arm? Det var en... Han arbejdede på en bordplatform. Og så arbejdsulykke, simpelthen. Altså. Før eller efter det med benene? Ja, det var før. Og han hedder stadigvæk Lille Niller i rockerkredse. Eller har han fået et nyt navn? Jo, han er meget Lille Niller. Er du selv... Nu har du jo travlt med at se, om dyr passer dig, men er du selv indblandet i det kriminelle underliv? Som man formulerer det. Jeg mener selvfølgelig den kriminelle undergrund. Under verden, tror jeg, du mener faktisk. Under verden. Hvis vi skal lede efter ord. Jeg går ud og pisser. Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg har et kriminelt underjob. Altså, men ellers ikke. Altså, jeg er gået i skole i Greve. Jeg kan ikke formulere mig om det. Det er en år, fordi det er 91-92, hvor jeg skulle lære så meget. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg betaler min skat med glæde. Altså, det gør jeg. Jeg har dræbt de dyr, jeg skal dræbe. Og jeg synes, jeg får styr på mit liv, og det er fint. Det er dejligt, altså. Hører. Det er dejligt. Jeg passer rigtig mange dyr for tiden. Altså, jeg har virkelig gang i væksten. Ja? Kæmpe, kæmpe mange dyr. Altså. Vi snakkede før om din kæreste eller din kone. Hvad laver hun til daglig? Hun er kunstner. Ja? Ja. Hun er kunstner. Simpelthen. Hun det er laver jo ret bredt. Hun laver virkelig meget kunst. Alle mulige former forskellige kunst. Altså, ja. Skulpturer, malerier, bygninger, biler. Strandpromenader. Hun laver strandpromenader og bygninger og biler? Ja, biler og... Ja, hun maler dem for fanden. Hun er, nå, okay, altså, ja. Så hun er kunstmaler? Kunstværk, ja, hun er kunstmaler. Ja. Kan hun leve af det? Ja, for satan. Ja, ja. Millioner. Altså, det er helt vildt. Er det bat, hun tjener? Ja, det er bat. Ja. Ja, bat. Hvordan kan det være? Er der nogen bestemt grund til, at I begge to bliver betalt i thailandsk møntfod? Ja, vi bor i Bangkok. Altså, det... Bangkok i Thailand? Ja. Altså, jeg er fra Ikast, men jeg bor i Bangkok. Nå, okay. Men tager du så til Ikast for at passe rockers dyr? Altså, du pendler fra Bangkok? Nej, de bliver jo sendt over. De bliver jo fragtet over. Så de bliver sendt over til Bangkok dyr? Ja, i Mærsk skibe. Ja. Må jeg spørge, det firma, du har her, hvad kalder du det? Hvad hedder det? Hvad står der i telefonbogen? Morten og fisk. Morten og Morten og fisk? Ja. Men du har også andre dyr end fisk, ikke? Det er faktisk ikke rigtig mere. Altså, jeg havde jo lidt i starten lidt forskellige hermeliner, og jeg havde nogle ørntvist og noget, men altså, ellers er jeg faktisk tilbage på fisk, altså. Og snegle og må jeg stoppe en gang? Hvem var der gerne ville have, at du skulle passe ørntviste? Passer det ikke sig selv? Og det var en love chance, det vil sige. Det var en love chance at have dem. Det var sammen dem. Jeg vil stadigvæk gerne vide, hvem er det, der har ørntviste som kæledyr? Store niller.
Nå, i hvert fald så ved vi, at du er her i dag for at fortælle os om dit helt nye, meget spændende projekt. Hvad hulen går det ud på? Ja, det er jeg glad for, at du spørger om. Det tror jeg godt, jeg kan sige. Ja, men jeg vil gerne anlægge en form for altså en form for dyrebro. Dyrebro? Hen over motorvejen herude ved Greve. Ja. Så dyrene ligesom kan få lov at, at gå hen over den og komme ned til vandet hernede. Aha, ja. Hvad er det for nogle dyr? Det er vilde, vilde dyreliv, der er i Greve. Det skal ligesom kanaliseres ud til vandet, tænker jeg. Og det vil jeg gerne. Altså, det er sådan set forsøgsbasis i Greve, og så ligesom udbredt til hele Danmark. Så nu siger du dyr. Dyr. Mener du indbygger i Tune? Som skal have lov til at komme til vandet? Er det så spørgsmål? Åh, lokal joke. Altså, Så din idé det er, at dyr inde fra landet skal have mulighed for at komme ud til vandet, uden at blive kørt ihjel. Hvad er det, de dyr skal ude ved kysten, præcis? Ud og hygge sig, få noget frisk luft og drikke noget vand. Altså, det er det, dyr gør. Altså, ja. Det er mere, fordi vi bliver så mange mennesker. Dyrene vil rigtig gerne ud og drikke sig noget lækkert saltvand ude ved kysten. Hvad er det for dyrliv, der er i Greve, som er anderledes i forhold til resten af Danmark, siden det er Greve, der skal have den? Nej, det er bare forsøgsbasis i Greve. Jeg vil gerne udrullere det til hele landet. Nej, det siger du, ja. Nu bliver jeg jo inviteret i Greve, så tænker jeg, at vi starter her. Hvad stor er sådan en dyrebro? Hvad koster sådan en, og hvor stor er den? Jamen, det koster rigtig mange penge, okay. Fordi det batter noget, før dyrene de skal opdage den. For ellers så tænker de bare, nå, det er en bro. Altså, hvad sker der her? De skal jo ligesom tro, at altså, de skal ligesom se, at der er noget natur på den. Jamen, det synes jeg er interessant, fordi jeg ved, der er andre steder, man har lavet sådan nogle dyrebroer, hvor man ikke rigtig kan få dyr. Ja, det fungerer ikke. Ja, det er virkelig, fordi man ved ikke, hvordan dyrene skal gå henover. Nej. Hvad er din plan? Hvordan vil du lokke dyrene til at gå? Det skal jo være en lille skov, simpelthen. På størrelse med en lille skov. Ja. Den her bro. Men stadigvæk, hvordan vil du lokke dyrene op på broen ned på den anden side? Jamen, så laver en skov, jo. Som så bare er en bro. Altså. Ja, det tror jeg også, det har man gjort. Du er nødt til at have noget ekstra, tror jeg. Nej, det har man ikke. Man har lavet naturbroer, som ligner natur, der går hen over, sådan, så dyrene skulle tro, at de kunne gå hen over der, men de har ikke gjort det. Hvad for noget? Ja, så du er nødt til at have noget ekstra, der sådan, ligesom kan lukke. Er det lavet? Ja, det tror jeg. Det er da lidt en... det er lidt en bed, altså. Og jeg vil ikke ødelægge dine planer selvfølgelig, men jeg er ked af at sige det, det er faktisk lavet, ja. Det er ked af. Nå. Jamen, så ved jeg ikke. Så har jeg en anden idé, faktisk. Det vil jeg gerne høre. Ja. Jeg vil lave sådan en form for... altså form for taxakørsel, hvor man bare via en app ligesom kan, altså så almindelige mennesker bare kører bil hen, og så kan man ligesom køre folk rundt, altså en deleøkonomi-agtig. Ja, det er en meget god idé, tror jeg. Ja. Meget god, lige til at konkurrere med taxaerne og sådan noget, tænker du? Nej, konkurrere, det er bare noget andet. Mm. Hvad skulle det hedde? Det synes jeg har hørt før. Bare! Hvad vil du kalde det? Over. Jeg er sikker på, at du nok skal få rigtig meget succes med dine to projekter her. Ja. Vi er ved at løbe en lille smule tør for tid og skal videre til vores næste gæst. Kan I alle sammen give en meget stor hånd til Nikolaj Stokholm og Morten Plav et eller andet. Ved du hvad? Du er i forvejen et af mine absolut yndlingsmennesker. Du lytter til Brian Mørk Show, lytter til podcast her fra Lytbar, og det gør dig til de bedre mennesker i verden. Der er Gandhi, og så er der dig. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen, der kommer op på siden af. Men derfor skal du have et ekstra lille tilbud, og det er, at hvis du lytter til den her podcast i dag, og det gør du lige med, hvilken dag du hører det på, men den dag, det udkommer, den 19. juli, tirsdag den 19. juli, så er du så sindssygt heldig, at du kan tænke på Comedy Zoo inde i København, hvis du er i nærheden, og se Thomas Hartmanns sommershow. Han har sommershow hele juli måned, tirsdag den 19. I aften er det med Ane Høgsberg, som vi alle ved er sjov. Hun er en af årets talenter. Hun er nomineret til årets talent inde på Comedy Galaen. Hun var med i finalen til Danmarksmesterskabet i stand-up sidste år. Hun er fremragende. Hvor er jeg, og så kommer jeg også. Thomas Hartmann, Ane Høgsberg og mig på Comedy Zoo i aften, tirsdag den 19. juli. Og hvis du skulle være så utrolig heldig at være på Bornholm allerede den her weekend, det er den 22. og 23. juli, så sker der det, at Ane Høgsberg, som jeg lige har nævnt, tager med mig til Bornholm for at optræde
fredag og lørdag, den 22. og den 23. juli, inde på det, der hedder Badehotel Sandloppen i Allinge. Og der burde du i den grad dukke op også, hvis du er på Bornholm. Hvis du ikke er på Bornholm, så ring til dine venner og bekendte, måske ovenikøbet folk, du ikke kender, og måske ovenikøbet, oven i ovenikøbet, dine fjender på Bornholm. Ring til dem og sig, de skal tænde på Sandloppen i Allinge og se mig og Ane Høgsberg optræde den 22. og 23. juli. Og hvis du dukker op helt personligt, så skal du hive fat i mig efter showet, så, så køber jeg en øl til dig. Og dine venner. Ej, det kan jo komme til at blive dyrt. Jeg køber en øl til dig. Vi ses! Nå ja, forresten. Du skal også huske at gå ind på iTunes og give Brian Mørk Show alle de stjerner, der overhovedet er i universet. Jeg ved godt, det er en hel del, og de har en grænse på, at man kun kan give 5. Men gør dit bedste, ikke? Gør dit bedste. Nå, det var sgu meget interessant. Men vi har jo allerede, vi har faktisk to gæster til, vi skal igennem nu. Og den næste medvært, om man kan kalde det, er en mand, I kender fra TV. I kender ham fra Live for Bremen, I kender ham fra Krysters Kartel, I kender ham som Brille fra Onkel Reje. Giv en stor hånd til Brian Lykke. Hej Brian. Halløj. Velkommen til. Tak for det. Hold kæft, du skulle have været her for lidt siden. Jamen, du er gået glip af noget af en type. Det var han ikke mærkelig? Han var meget mærkelig. Morten, jeg mødte ham lige derude, altså. Ja, hvad sagde han til dig? Jamen, han snakkede om et eller andet projekt, han havde gang i, med et eller andet dyrepark, med nogle fisk, og nogen, der skulle flyve hen over et eller andet. Jeg forstår det ikke, altså. Det gik ikke så godt for ham, tror jeg. Nej. Det var lidt uheldigt. Jeg har bedt dig med her, fordi der er jo en gæst til. Ja. Som egentlig er surprise-gæster, jeg ikke kender så meget til, at hjælpe mig med at interviewe ham. Yes. Jeg har muligvis, og det gør jeg nogle gange, det her, jeg har muligvis glemt, hvad det er, han er. Mødte du ham derude bagved? Ja, jeg mødte ham godt lige sagde han, derude. Han, han sagde ikke, hvad han hed, nej. Nej, men sagde han, hvad han var? Ja, det gør han faktisk. Hva? Hvad var det var? Og nu er jeg så ikke lige... Jo, jeg ved det, nu kan jeg ved det, jeg har hele tiden vidst det. Jeg ved det også nu. Jeg har ikke glemt det. Mine damer og herrer, vores næste gæst er intet mindre end en professionel panfløjtemusiker. Giv ham en kæmpe stor hånd. Velkommen til, sid ned. Ja, tak. Tusind tak. Tusind tak. Ja, dejligt. God oplevelse. Ja. Har du nogensinde mødt Brian Lykke her før? Nej. Det er dejligt at hilse på en kendt. En kendt ansigt. Ja, dejligt. Hvad hedder du? Jeg hedder Ole Henning Petersen. Ole Henning? Ole Henning Petersen. Ole Henning Petersen. Bedre kendt som Røde Jan. Røde Jan? Ja. Hvorfor Ole Henning Jan? Nej, bare Ole Henning Petersen. Jo, men hvorfor Jan? Nej, ikke Jan. Røde Jan. Okay, hvorfor Røde Jan? Ja, det var ikke taget. Det var ledigt, så at sige, det navn. Okay. Ja. Hvad var taget? Ja, hvad ville du gerne hedde? Jamen, det var det, eller Blå Gitte. Du er simpelthen noget, jeg aldrig har hørt om før. En professionel pan fløjte musiker. Ja, men det er, og det er simpelthen også der, navnet Røde Jan kommer fra. Fordi at vi er jo en lille sluttet gruppe. Nu er vi så blevet to, den konkurrerende. Men vi er jo en lille sluttet, vi startede en lille sluttet gruppe inde på Strøget. Som klæder sig ud som indianere. Ja, dem har jeg da set ja. I København. Ja. Er I klædt ud? Du er da ikke en af dem. Du kan da ikke være... Du er ikke, er det, det er jo, jo. Jo, den er god nok, så klæder vi os ud. Vi bor her i Ishøjplanen, og så i en lejlighed, hvor vi er 8 i en toværelses lejlighed. Ja. Men altså, hvor der er hjerterum, er der husrum, og så tager vi S-toget ind til Strøget i regn og slud, og så bliver der ellers bare spillet pæn fløjte for alle pengene. Og så klæder I ud som sådan nogle sydamerikanske aztekerindianer, ikke? Ja, jo. Jeg ved ikke lige, hvad for navn man vil sige. Altså, det stod ikke på pakningen nede for BR, så det hvad det lige var, vi var. Men vi er i hvert fald indianere, og så bliver der spillet pæn fløjte, og vi tjener til dagen af vejen. Jamen, nu siger du, tjener til dagen af vejen, ja. Og du siger, du er professionel og sådan noget. Er det noget, du kan leve af at stå på Strøget og lade, som om du er indianer? Ja. Ja, folk er jo pjattet med fremmede kulturer. Ja, det elsker de i Danmark. De synes virkelig, det er spændende. Ja, det kan det altså, godt lide. Altså, indianer og skyer, det er noget, der virkelig er taget fat her i Danmark. Har du overvejet så at arbejde med skyer, men du valgte indianer i stedet for? Nej, jeg har aldrig overvejet at arbejde med skyer. Jeg synes, det er frygteligt spise. Nå, hvorfor det? Ja, jamen, jeg synes, det er klamt. Det er stadig ulækkert. Hvad er det, der gør det så ulækkert? Jamen, det er jo malket af patterne på islandske kvinder.
Nej, det er jeg faktisk ikke sikker på rigtigt. Det er ikke rigtigt. Nå, nej, jamen så. Så ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke kan lide det. Det var i hvert fald en teori, jeg havde, men så er I åbenbart klogere. Men er det ikke lidt snyd, at I, at I bare, altså, I bare klæder jer ud? Altså, folk tror da, at... Altså... Om det er snyd, vi klæder os ud? Ja, men man tror da lidt, det, det er sådan nogle syd. Jamen altså, hvis du så mit blegeste rut stå inde på strøget og spille panfløjt, så vil du sgu da ikke smide en femmer i kassen. Vel? Og vi har, det er da ikke, fordi vi ikke har været igennem ting. Vel? Vi har da både været udklædt som... Kan du bare nævne? Ja. Nu skal vi ikke have alle de ting, vi har klædt ud som. Ja. Men bare nævne fem ting, vi har klædt ud som. Okay. Altså, vi har været klædt ud som polakker. Gav det ikke noget særligt? Nej, fordi at, hvad hedder det, håndværkere, der spiller panfløjt, det er underligt. Vi har været klædt ud som, nonner. Men altså, nonner, der står og pifter ned i en fløjte, det ser jo for fedt kokeret ud, ikke? Ja, det er fordi, det ligner en tissemand. Ja, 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 ja. Nu er jeg nødt til at stoppe en gang. Eller mange tissemænd på række. Det har vi tit siddet og snakket om hjemme i lejligheden i Ishøjplanen, når vi sidder og snakker på Vejlebrovej nummer 8 der, har vi tit siddet og snakket om. Det ligner egentlig tissemænd på række. Må jeg igen stoppe dig og spørge et personligt spørgsmål? Har du nogensinde set... En panfløjte? En tissemand? En tissemand? Ja. Ja, ja. Har du det? Ja. Og den ligner et af rørene på en panfløjte. Ja. Hvor har du set den? Og så har vi været klædt ud som... Jamen altså... Altså for helvede, vi holder jo også julefrokost i den branche der, ikke? Og så har vi været klædt ud som... som paver. Fordi nu tænkte vi, at nonner ikke gik. Men vi holdt os til den katolske kirke, så prøvede vi lige at være paver. Så altså, otte paver? Ja, så otte paver, ja. Det gik heller ikke. Det mente de heller ikke gik? Nej, det gik ikke. At vi fløjtede på noget, der lignede. Der var nogen, der skyder efter os. Ja, der var nogen, der skyder efter os inde på strøget. Det var meget specielt. Ja. Okay. Og de sidste to ting, I har været klædt ud sammen med det. Det behøver vi ikke uddybe. Altså, der er ikke mere den historie andet, der var en, der sigtede på os med en uso, og så skød. Skød, sigtede på dig med en uso. Der mistede vi blå gitte. Det var derfor, det navn, det blev ledet jo. Så blev blå gitte navnet ledet igen. Jeg er sikker på, at det hed jeg i to måneder, indtil Jan blev skudt. Røde Jan blev skudt, så fik jeg lov til at få det. Vi er udsat folkefærd. Mm. Nej, vi har været mange ting, men så fandt vi simpelthen ud af indianere. Der var den. Hva? Indianere, det er også noget med Peru og panfløjter. Ja. Og I havde panfløjter i forvejen, ikke? Ja, jo, vi har altid spillet på panfløjter. Ja. Eller det har vi ikke. Altså, vi lader som om, vi spiller på dem, og så sætter vi en CD på. Du spiller ikke selv? Hvad? Du spiller ikke panfløjter? Nej, for helvede, der er ikke nogen, der kan spille på det lort. Var du ikke professionel panfløjtespiller? Jamen professionelt, så kan man betale huslejen, men om jeg sætter en CD på, eller hvad jeg gør, det er jo også, altså... Så man kan jo egentlig godt sige, at jeg tager lidt røv på folk. Jeg er hverken indianer eller fløjtespiller. Jeg tror, det var det, vi gerne ville. Det er egentlig et mærkeligt erhverv at vælge det, som at køre taxa uden kørekort. Så virkelig, du er professionel CD-påsætter-afspiller? Hvad for noget? Du er professionel CD-afspiller? Ja, det kan man sige, ja. Nå, okay. Hvor længe har du været det? 12 år. I 12 år? Ja. Hvordan... Helvede, kom man ind. Hvad lavede du før det? Hey, ikke så meget. Nej. Jeg gik i skole. Ja? Ja. Altså, ikke folkeskole, hva'? Du var i gang med en videregående uddannelse, var du ikke? Jeg er 16. Du er 16 år gammel? Ja, jeg er 16 år gammel. Nu kan lytteren ikke se det her, selvfølgelig, men folk her i salen vil give mig ret. Du ligner ikke en 16-årig. Du ligner en voksen mand, synes jeg, ikke? Du men det er, man bliver hurtigt gammel af at stå på strøget. Det er jo en hård branche. Ja. Var du stået der siden du var 4? Ja. Ja, jeg gik i folkeskole inden da. Ja, jeg gik i folkeskole i 3 år. Det gjorde jeg. Stop, du blev født i folkeskolen, simpelthen. Jeg blev født i folkeskolen, det kan man godt sige, ja. Hvordan foregår det? Hvordan kan det være? At man bliver født i folkeskolen? Ja, det har jeg ikke hørt om før. Nej, det var en biologiteam, der tog overhånd, lad mig formulere det sådan.
Fra jord til bord, kaldte de det. Af jord er du kommet, og så lå jeg på bordet, ikke? Så din mor, nu gætter jeg bare, var din mor elev eller lærer på det? Hun er biologilærer. Ja? Ja. Som du på arbejdet højgravid, og så fødte hun dig simpelthen i skolen. Simpelthen, ja. Og der var du de næste 4 år. Ja, ja, så var jeg i det biologilokale, inden jeg var 4, ja. Ja, ja. Ja. Hvad lavede din far? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor han er blevet af. Du har aldrig mødt din far? Nej, jeg har aldrig mødt min far, lige vi rakket der. Og jeg står der tit og tænker på det, når jeg står og mimer ned i panfløjten. Har du nogen tænkt på, at måske står han der jo? Ja. Jamen, det kan jo være, at han er gået forbi mig en dag. Han har måske sigtet på mig med en uso. Man ved jo aldrig, at verden er fuld af ordlagt. Det er interessant. Har du nogensinde stået på strået og spillet og tænkt og set en mand gået forbi, som godt kunne være dig i en ældre udgave? Måske var han blå Gitte. Ja. Ja, det ved man ikke. Ja, jamen, ja. Men man tænker jo tit, altså, hvad er det? Hvad er det for en stof, man har gjort af? Hvor man kommer fra? Det kan man jo ikke være med at sidde. Og sådan står det her, når man står der. Altså. Også fordi, at man laver jo ikke noget. Man står og danser lidt frem og tilbage. Og, altså, man skal jo ikke koncentrere sig for at ligne, at man spiller på panfløjt. Der er ikke en kæft, der ved, hvordan man gør jo. Så man står tit og tænker, man står med meget af sine egne tanker og står og tænker, kunne det være min far? Nej, det kunne det ikke. Det var en dame nemlig. Og så videre. Har du nogensinde prøvet at gøre noget aktivt for at finde din far? Nej. Det har jeg ikke. Hvorfor? Hvordan kan det være? Jamen, jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal starte. Og man kan jo... Du skulle spørge din mor. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja? Det er måske rigtigt nok. Ja, det er jo faktisk meget pudsigt, fordi at min mor er Louise Wolf. Og, skulle hun... spille ind Louise Wolf? Nej, hende der tv-verden, skulle der spille... er vært. TV-verden, ja, Louise Wolf. Hun er jo vært på Sporløs. Ja. Forstår mig, hvor gammel er du er? Jeg er 16. Du er 16? Og så kunne du faktisk godt være datter, eller ja, søn til... ja, det kunne godt lade sig gøre. Jeg kunne også være hendes datter. Jeg var ikke klar over, at Louise Wolf havde været biologilærer, det må jeg så sige. Nej, der er meget, vi ikke ved om Louise Wolf. Men man kan også gå på for eksempel Facebook og de sociale medier for at finde og lægge et billede op af dig selv, og så spørge efter din... Hvad er det? Et billede af dig selv? Nej, det er før... Facebook, det er sociale medier, hvor man kan kontakte andre mennesker. Okay. Og så, du ved ikke, hvad Facebook er. Jeg læser ikke avis. Du læser ikke avis? Nej. Det gør jeg ikke. Det har jeg nogensinde gjort, det ikke falde mig ind. Du har ikke computer? Nej, negativ på den også. Nej. Har du en telefon måske? Nej. Hvordan var det, du fik fat i ham til at komme herind? Ja, hvis du gider forklare både lytterne og publikum i salen, hvordan var det, jeg fik fat i dig? Hvordan du fik fat i mig? Ja, hvis du hverken har telefon eller internet. Jamen altså, du var jo meget gavmild inde på strædet her i formiddags. Du lagde simpelthen lige... Du lagde en 10 kroner ned i kassen her. Ja, ja. Og det lægger man mærke til. Det gør man. Det plejer jeg ikke at få. Så jeg fulgte jo efter dig. Ja. Du skulle på arbejde. Og, jeg var på vej herind, faktisk. Ikke? Ja, du var på vej herind, ja. Så jeg har fulgt din dag. Mm. Og så spurgte jeg lige her for et kvarter siden, om jeg må komme på. Det er nemlig rigtigt, ja. Og grunden til, du gerne vil på, det er, fordi du gerne vil fortælle publikum og lytterne noget, som du synes er meget vigtigt, og som alle skal høre. Ja, altså først og fremmest, så jeg havde jo egentlig en idé, men først og fremmest, altså hvis der er nogen, eller det er måske bedre måske lige at sige, far, hvis du hører det her. Det kan være rørende det her, det er ret stort. Så, jeg skulle til at sige ring for fanden, men altså det kan han jo heller ikke. Så find mig ind med storhugspringvandet lørdag i juli uger. Hvordan kan han genkende dig? Jamen for helvede, jeg er jo 4 bor jeg på. Altså det kan sgu da ikke være så svært. Jamen vi er 8 jo. Ja, det er ret nok. Spørg efter Røde Jan. Så det er det, du har i dag, det er for at få kontakt til din far? Jeg vil gerne have kontakt til min far. Hvad vil det være det første, du siger til ham, når du ser ham? Dag, far. God start. Det er meget god start, ja. Meget god start, ja. Ja. Og så vil jeg jo spørge, hvad han sådan har gået og tænkt på sådan de sidste mange timer. Hvad han har fået liv til at gå med. Har han savnet mig? Har han ikke savnet mig? Hvad arbejder han med? Måske er han rigtig musiker. Så du er 16 år gammel, siger du, ikke? Jeg er 16 år gammel. Du er midt i din pubertet. Nå. Ikke at man kan se det på dig, selvfølgelig. Nej, nej. Du er midt i din pubertet. Har du fået en kæreste og alle de der ting? Er du ude og møde piger og sådan noget? Ja, altså det er jo svært i vores branche. Det er jo underholdningsbranchen. Det er underholdningsbranchen, Brian. Den kender du. Ja.
Og der kan det faktisk godt være svært, det er rigtigt. Det er svært i vores branche, ja. og man bliver jo genkendt. Du bliver også genkendt? Ja, og ja. Men du er klædt ud som indianer, jo. Ja, men der er jo ikke så mange, der er klædt ud som indianer. Så jeg blev jo genkendt. Nå, der kommer indianeren. Ja, den er god nok. Når jeg står nede i Netto med 4 boer på. Så du har ikke fået en kæreste? Nej, det har jeg ikke. Kunne du tænke dig at få en kæreste? Ja, det kunne jeg rigtig godt. Hvad leder du efter i en pige? Hun skal i hvert fald ikke være cowboy. Det synes jeg ville være et mærkeligt par. Ja. Altså, så meget respekt har jeg dog for de sataner fra Peru. Og hvad mere? Hvad synes du er tiltrækkende i en pige? Hvis hun hedder Leila. Leila kan du godt lide. Leila, ja. Det ved jeg ikke, om det er for snævert. Hvad skal det være? Jeg ved ikke, om det er for snævert, at hun hedder Leila. Men det synes jeg... Jamen, hun må da også gerne være snævert, det er ikke det. Og snæve. Ja. Har du nogensinde haft en kæreste? Ja, det har jeg. Og hvor længe siden er det? Hvad er det? Det er... det bliver... 8-9 minutter siden. Du havde en kæreste, da du ankom her i dag, ja, simpelthen. Ja. I den tid, du fulgte efter mig herind til Greve, ja, der havde du en kæreste. Ja. Hvad skete der på vejen? Jamen, der skete ikke noget på vejen. Det var lige herinde, mens ham arborideren der, han var på. Der... Ja. Hun stod ude, hun var med ude bagved her? Nej. Der kommer en mand ind med et telegram til mig. Var han lige ved at ringe til dig, mens opdagede han? Det kunne han ikke. Jeg tror, han havde prøvet at ringe til mig i længe tid. Og så kom vi begge to sammen om, han kunne ikke ringe til mig jo. Så derfor kom han ind med et telegram. Ja. Hvad stod der i det telegram? Det kostede 16.000 kroner for sendt. Ja. Hvad stod der? Der stod, jeg siger op, stop. Hvad var det for en mand? Leila, stop. Nå! Ja. Så hun sendte dig et telegram? Ja. Hvor lang tid har I været sammen? Hvad? Hvor lang tid har I været sammen? Ja, hvad bliver det? 15-16 minutter. Nej, det er også noget pjat. Vi har været sammen i to år. Jeg sidder her og pjatter. Men det er da egentlig underligt, at der står i det telegram, og jeg siger op, stop. Hvordan tolkede du det? Ja. Hvordan tolkede jeg det? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvordan tolkede Fordi du det? Det er jo... Altså, jeg ser jo ikke mig selv som et arbejde. Men det har hun måske set mig som. Ja? Ja. Altså, gav du hende... Og nu spørger jeg noget personligt igen. Gav du hende penge? Nej, det gjorde kommunen. Kommunen giver hende penge? Ja. For at være sammen med dig? Ja, for at gå ture i parken om søndagen og sådan noget. 2 timer samvær. Det tror jeg ikke er en kæreste. Det er jeg også bange for, at ikke er en kæreste. Nå. Så ved jeg ikke, hvad det er. I var jo også eksperter med det med skyer, og det er jeg ikke også. Må jeg spørge dig, hvad for nogle kæreste ting lavede I sammen? Ja, vi gik ture og så fjernsyn. Ja. Og havde samtaler? Nej, vi snakkede faktisk aldrig sammen. Det var meget mærkeligt. Det var faktisk lidt underligt nogle gange. Ja. Hun sagde ikke så meget. Nej. Men vi havde vi havde sesamfrø sammen. I dykker sesamfrø sammen? Ja, sesamfrø. Ja. Og det er det mest kæresteagtige, du kan forestille dig? Ja. Ja, Brian Lykke, har du nogensinde dykket sesamfrø sammen med din kæreste eller kone? Nej, det kan jeg lige så godt sige, det har jeg godt ikke. Du det er ikke sådan en kæreste ting for dig, synes du rigtig? Nej, men det er det sikkert for nogen. Altså det... Nå, det ved jeg da ikke. Altså, Nej, I var jo også eksperter på det med skyer. Men se film og gå ture, det er da meget. Det er meget romantisk. Kæreste. Det kan godt være romantisk, ikke? Ja. Ja, nå, hun har sagt op. God. Så nu er du mere ensom, end du nogensinde har været før. Du har ikke en far, du har ikke en kæreste. Hvorfor siger du til mig, at jeg er ensom? Det synes jeg da ikke. Du er glad ud som indianer hver dag og står og lader, som du spiller panfløjte. Jeg tror ikke, du har... Altså, og? Du vælter dig i venner og bekendte, gør du det? Vi er 8. Brian Lykke, har du nogle spørgsmål til det her individ? Er du min far?
Louise Wolff, det kan sgu egentlig også ske, faktisk. Nå, jamen det kunne være meget, meget rørende og meget, meget spændende. Vi er gået langt over tid, kan jeg desværre sige. Så jeg vil sige igen, giv en kæmpe hånd til Brian Lykke og til Røde Jan. Røde Jan. Giv mig. Tak for i aften. Tak fordi I kom.